Vi har nu konstrueret en GIS på et areallag, hvor vi har skabt en masse arealer. Det har vi gjort ud fra, at vi først tegner en polelinje. Det polelinje har vi valgt at bruge objektredigeringsfunktionen indram på. Så er der skabt arealer ud fra de her polelinjer, der har været brugt som puslespilstempel. Endelig så har vi slettet polelinjerne ved at søge efter dem. Og til sidst har vi pakket tabellen. Nu fremstår det således. Vi kunne godt tænke os at kigge ind i listevinduet og se lidt på det. Vi vælger at tage visningen side om side. Og som I kan se, så har jeg snydt en smule. Jeg har allerede været inde og opdateret et areal. Nu vil jeg demonstrere, hvordan jeg opdaterer en omkreds. Jeg gør først arealet redigerbart. Det er det. Tabel. Opdatere kolonne. Sørg for, at det er den rigtige tabel. Sørg for, at det er den rigtige kolonne. Det skulle være den med omkredsen. Og det er arealtabellen. Og udtrykket jeg vil have på er, som der er skrevet her, p-meter. Den finder jeg lige igen. Funktionen. p-meter. Sætter koden, fordi jeg vil bare have omkredsen i meter. Og OK. Jeg behøver ikke vise resultater, for det vil bare give endnu et listevindue. Det har jeg allerede herovre, så jeg fjerner fluebindet der og siger OK. Og vi ser, at den nu har opdateret den her. Nu vil jeg godt tænke mig at putte data ind i de forskellige typer. Typer er et begreb, vi kender fra pleje- og grønne områder. Der har vi den her. Det er typerne. Det er græs, det er blomster, det er buske, det er hække og hegn osv. Det kunne selvfølgelig også have været arealanvendelse, eller man kunne have fundet anvendelse eller en helt anden opbygning. Jeg har valgt at følge pleje- og grønne områder her. De objekter, der er få af, kan det med fordel betale sig bare at prikke på, eller klikke på, og så skrive på dem. Det er det, der er sket med vandet, det er det, der er sket med belægningen. Nu kunne jeg tænke mig at gøre det samme med broen herinde. Jeg ved, hvor den er. Så jeg tager bare vælgepilen, trykker på den. Den skal så have skrevet noget ud fra pleje- og grønne områder. Kunne jeg så vælge, at det enten er belægning eller udstyr. Jeg vælger udstyr den her omgang. Hvad med de ting, der er lidt flere af, og måske så er de ting, jeg er lidt i tvivl om. Først så kunne jeg måske tænke mig at se kortet igennem. Jeg kan lade ladets visning dominere. Det kan jeg gøre ved at klikke løs, men jeg kan også for en god ordens skyld gøre det på den langsommelige måde, så jeg ved, hvordan jeg løser flere ting på en gang. Venstre klik, højre klik, lagegenskaber. Sætter jeg fluebenet der, så vil ladets visning, altså alt på ladet, få den samme visning, og jeg kan for eksempel vælge en, hvor det ikke har noget fyld, den her med nullet. Så kan jeg se hele kortet igennem. Det vil så fremstå som om det er polelinje. Jeg siger lige OK. Men klikker jeg på det, kan jeg jo tydeligt se, at det er arealer, men lige nu kan jeg se nemt imellem dem. Hvis jeg nu for eksempel gerne vil have fat i alle de her, vi kan kalde dem stavlebede, i det fald vil det være blomster. Lad os prøve at få fat i nogle af dem. Jeg kunne markere en. Hvis jeg gerne vil lave flere på en gang, så kan jeg holde shift nede. Det tager lidt tid, fordi den lige skal kommunikere med fotoet. Jeg kunne jo vælge for en tid at slå fotoet fra. Det kan jeg tilsyneladende så ikke, mens jeg er i gang med at vælge. Jeg mangler dem her også. Nu tror jeg har fundet alle bedene. Dem kunne jeg så fortælle dem, at de var blomster. Det kan jeg ikke gøre ved at trykke direkte ind her, så er det kun den ene af dem, der får det. Men jeg kunne prøve at gøre det på en anden måde. Jeg kunne sige tabel, opdatere kolonnen. Og i stedet for at tage løstanlæg arealer, så kunne jeg tage den selection, der nu er. Den selection, der kommer senest. Den kan få et nummer, men den seneste er selvfølgelig den, jeg lige har lavet. Det er ikke ID-nummeret, jeg vil opdatere, men derimod typen. Og alle dem, der er valgt, der vil jeg måske skrive en værdi. Eftersom det er noget med bogstaver og ikke noget med tal, så skal jeg, eller det er tegn, så skal jeg sørge for, at det kommer i anførselstegn, og så kunne jeg så nu skrive blomster.
Det forudsætter selvfølgelig, at bedet er et stavlbed eller et blomsterbed. Det antager jeg. Det kunne jo selvfølgelig også have været nogle buske, og i hvert fald burde jeg have registreret det som det. Jeg fjerner den der igen, fordi jeg er egentlig rimelig tilfreds med den her ord. Og så på den måde kunne jeg taste dem alle sammen ind på en gang. Har man ikke tålmodighed til det, kan man selvfølgelig, eller tålmodighed, det er måske hurtigt, men har man svært ved at få den til at vælge flere, kan man selvfølgelig taste dem enkeltvis. Nu kan jeg prøve at se, om jeg mangler andre interessante objekter. Jeg har for eksempel den her. Den kunne jeg så nok finde på at registrere. I forhold til pleje og grønne områder, kunne jeg måske finde på at registrere den som hække og hegn. Der er selvfølgelig også noget, belægning i bunden, og det er måske det, der er mest oplagt at lade den registrere som lige nu, mens at jeg på linjeform kunne tegne hækken ind, og dermed lave hække og hegn der. Så lige nu, der bliver det måske en belægning. Det får det. Så kigger jeg rundt ellers, hvad der ellers er interessante ting og sager. Jeg fravælger lige den der. Jeg kunne lige zoome lidt. Stiller mig på kortet. Zoomer lidt ud. Alle græsarealerne har jeg tænkt mig at fange på en gang, så det venter jeg en lille smule med. Jeg har noget, jeg har markeret særligt der, så det bør jeg jo lige finde ud af, hvad er. Og det kunne vi jo antage, det var en masse buske. Og det vil sige, så skulle jeg, hvis jeg skal bruge den her, så skal jeg jo kalde det buske. Så det gør jeg. Den er markeret der. Vi skriver buske. Og over i kortet igen. Kig om der er andre særlige markeringer her på areallaget. Jeg har nogle bygninger. Der er for eksempel en der. Den kan jeg på tilsvarende vis markere den. Hold shift ned, tag en mere. Og endelig tage den sidste herover. Gå op og finde dem i tabel. Opdatere kolonne. Vælge typerne, det er fint nok. Og det er jo selvfølgelig så nu typen, ja, men det skal være den selection vi har. Og der skal selvfølgelig ikke stå blomster længere, men bør vel ret beset stå bygninger. Vi har ikke lige den type, men det skriver vi. Fjerner fluebenet, og OK. Vi prøver igen. Tabel, opdatere kolonne. Det var i selection. Eller måske bare query 2. Og det var ikke i ID-nummeret, men i typen. Og der skulle stå bygninger, og det var OK. Sådan. Så lykkedes det. Der var lidt flere små belægninger faktisk. Jeg har den her. Jeg har givet også flere. Den her, den kan jeg måske bare tage, mens den er der. Hvis jeg er rigtig modig og tror, at jeg har taget alt, hvad der ikke er græs, så kan jeg faktisk vælge at give resten som græs til sidst. Men det risikerer jeg så at lave en fejl ved. Omvendt kunne jeg gennemgå hver eneste af dem her, og stille og roligt notere mig, okay, hvad er det så? Det er ligesom der, hvor vi står nu. Jeg tror, jeg er modig. Jeg gemmer lige på det, jeg har gjort, for det ser godt ud. Så prøver jeg. Og ja, det kan vise sig, at jeg har taget fejl. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig at prøve at vælge dem alle sammen. At de er tilbageværende, sige de er græs. Der er måske en enkelt, vi godt kunne sige fra starten af, at den er ikke græs, at den har så tilstrækkeligt mange planter i, at vi måske vil kalde den træer ude for plejegrønne områder. I kan se, den er her. Så det vælger jeg. Den er markeret her. Jeg kan ikke lige umiddelbart se den, men den er der nok, hvis jeg går i listen og ruller ned ad en. Den var her. Så jeg skal på træer. Jeg kan se, der er en sammenhæng. Der var den. Jeg har noget omkring søen her, der er lidt anderledes. Det prøver jeg også lige at få med. Der er noget her, der kunne ligne sådan lidt, træer igen herinde. Den tager jeg. Jeg kunne lige helt finde den, så er den nok nede i bunden. Den var der.
Så er der den her. Den kan vi jo kalde noget brink. Og hvad vil vi så have den under? Den vil vi nok have under sø, men med en anden pleje, et andet element end de andre, så vi kalder det selvfølgelig vand. Ja, så er det måske begrænset, hvad der ellers er. Jeg gemmer. Jeg er måske modig nu, og vil gerne søge på de øvrige. Så jeg laver en forespørgsel, hvor jeg vælger fra listen af arealer, hvor at jeg har sat typen lige med ingenting. Så burde jeg jo få resten. OK. OK. Så har den valgt dem. Så siger jeg tabel, opdater kolonne. Det skal så være den seneste forespørgsel. Det kan vi jo satse på af selection. Og det kunne være typen, vi gerne vil have opdateret. Og det kunne være, at vi gerne vil have skrevet græs. Jeg er ikke helt sikker på, at det virker, men vi får se. Det gjorde det. Det er muligt, at der er tastet forkert på nogle af dem. Men som udgangspunkt ser det meget fornuftigt ud. Jeg vælger gemme. Det rigtige ville selvfølgelig være at tage det hver enkelt element et for et og tjekke, at det rent faktisk var græs, eller hvad det nu var. Og det kunne man jo selvfølgelig gøre her igennem alle, i de her tilfælde, nummer 40 objekter. Og jeg vil ikke udelukke, at jeg kunne have fået snydt her, hvis vi prøver at kigge på dem nu. Det er en bygning. Den her overblevet til græs for eksempel, den kunne man jo godt lige se at få markeret. Der. Se hvor den er markeret henne. Den er markeret der. Den kunne godt lige blive til belægning. Den her, den er også blevet til græs. Den kunne lynhurtigt blive til træer. Det er den her nok også. Når jeg synes, det ser tilfredsstillende ud, så siger jeg fil, gem tabel. Og jeg kan også gemme arbejdsområde og lukke det her. Det overskriver jeg bare.